statsminister Villy Søvndal vil rigtig gerne overtage regeringskontorerne. Det er sådan set også fint med mig. Men det kræver, at der er nogen til at holde den i ørerne. Kom nu! Det kræver igen rigtig stærkt Enhedslisten. Derfor du skal med, Jeppe. Et stort velkommen til Enhedslistens politiske ordfører, Johanne Schmidt-Nielsen. Jeg tror, jeg hedder Johanne Schmidt-Jensen. Ej, for satan i alt det der. Jeg er nødt til at starte med at sige, at det her det kan blive sidste gang, vi holder 1. maj, mens Lars Løkke han sidder derinde i statsministeriet bag skrivebordet med Pia Kjærsgaard på skødet. Fællesskab, frihed, ansvar. Fællesskab, frihed, ansvar. For nogle måneder siden, der holdt statsministeren en tale, hvor han påstod, at hans politiske virke hviler på de 3 ting. Fællesskab, frihed, ansvar. Og meget kan man sige om Lars Løkke, men hans evne til at holde masken er imponerende. For den mand taler om fællesskab, frihed og ansvar. Det er sikkert lige så godt skuespil, som når han tager ordet solidaritet i sin mund, samtidig med, at han med sin kæmpe ministerpension i hus fortæller os alle sammen, at han vil afskaffe efterløn. Fordi hvordan er det nu lige, at det står til med fællesskabet og friheden og ansvaret? Jeg vil starte med fællesskabet. For noget tid siden fik jeg et brev fra en kvinde, der havde mistet sit arbejde efter 25 år. Virksomheden var flyttet til udlandet, og hun havde søgt, men hun kunne ikke få noget nyt arbejde. Da hun kom ned på jobcenteret, der hjalp de hende ikke med at finde nyt arbejde. I stedet for så sendte de hende på det ene latterlige og ydmygende kursus efter det andet. Blandt andet blev hun bedt om at tage en balje med på et kursus, hvor hun skulle stikke fødderne ned i koldt vand. Og så skulle hun sidde og lave et Lego-dyr, som skulle forestille hende selv. Med andre ord, den her kvinde har gennem 25 år passet sit arbejde, betalt sin skat, bidraget til fællesskabet. Men den dag hun fik en fyreseddel, den dag hun selv havde brug for hjælp fra fællesskabet, der blev hun mødt med mistillid, med ydmygelser, med kontrol. Fællesskab, det er ikke, at vi ydmyger de mennesker, der har fået en fyreseddel. Fællesskab, det er, at vi sammen sørger for, at mennesker, der har mistet deres arbejde, bliver behandlet ordentligt. Og derfor siger vi nej til mistænkeliggørelse, og vi siger nej til ydmygelser, og vi siger ja til efteruddannelse, og vi siger ja til, at der bliver foretaget de offentlige investeringer, der er nødvendige for, at vi får skabt nogle nye jobs i Danmark. Regeringens angreb på efterløn. Det er et andet eksempel på, hvad fællesskab betyder for Lars Løkke. Jeg har flere gange hørt de borgerlige sige, at vi skal da ikke betale raske mennesker for at trække sig tilbage. Men hvorfor egentlig ikke? Er det virkelig de borgerlige vision for vores samfund, at man skal arbejde indtil man drejer sig om? Målet må da netop være, at folk kan trække sig tilbage, før de er så slidte, at de går direkte fra arbejdsplads til sygeseng. Målet må da være, at alle, også dem, der ikke har sådan en stor privat pensionsopsparing som Lars Løkke, kan få nogle gode år efter arbejdslivet. Nogle år, hvor der er kræfter til at opleve, hvor der er kræfter til at være sammen med børnebørnene, til at klippe hækken eller passe altankassen. Nogle år, hvor der er overskud til familie og venner, til sig selv. Regeringen har i årevis overbetalt de private hospitaler, sørget for, at dem, der har private forsikringer, kommer foran i køen. Samtidig har de lukket øjnene fuldstændig for, at store multinationale selskaber snyder os for milliarder af skattekroner hvert eneste år. Den politik har intet med fællesskab at gøre. Intet. Fællesskab er det stik modsatte. Fællesskab er det stik modsatte. Fællesskab, det er, at vi sikrer, at alle har lige adgang til uddannelse, lige adgang til sundhed, lige adgang til en værdig alderdom, uanset hvor mange penge, der står på vores bankkonto. Men hvad så med friheden? Det er det andet ord i Lars Løkkes ramse. Hvad med friheden? Hvordan går det med den? I de her uger er Folketinget i gang med at behandle et pointsystem for familiesammenføring. Og det er et system, der betyder, at danske borgere, der rejser ud i verden, forelsker sig et eller andet menneske,
ikke kan få lov til at komme hjem og bo her i Danmark, deres eget land, med den de elsker. I gamle dage, der var det far og mor, der bestemte, hvem man må gifte sig med. I dag er det Pia Kjærsgaard og Lars Løkke. Det er en joke at tale om frihed, når noget så grundlæggende som retten til at leve i sit eget land med sin ægtefælle ikke længere eksisterer. For mig er frihed. Man kan rejse ud, finde sig en kæreste, uden at have en checkliste med i kufferten, for at finde ud af, om den man forelsker sig i nu også har point nok. Og jeg synes sådan set ikke, det er et urimeligt krav, at vi kan få lov til at bestemme selv. Men hvis vi skal have lov til at bestemme selv, så kræver det, at der bliver luftet godt og grundigt ud inde på Christiansborg efter Pia Kjærsgaard. Det sidste ord i Lars Løkkes remse, det var ansvar. Ansvar. Undskyld mig, vi står med et gigantisk hul i statskassen. Godt nok er det ikke lige så stort som det Claus Hjort regnede sig frem til, da han skulle fortælle EU, hvor galt det stod til. Han regnede lige 43 milliarder kroner forkert. De fleste andre ville nok miste jobbet, hvis de lavede sådan en regnfejl, men det er en anden snak, fordi det er rigtigt, vi står med et stort hul i kassen, og det er en bunden opgave at få det lukket. Men fakta er, at det hul, der er i kassen, det svarer nogenlunde til det antal milliarder, som de borgerliges skattelettelser koster vores samfund hvert eneste år. Uden de skattelettelser, som de borgerlige har delt ud, og som har havnet ved de mest velhavende danskere, så vil der ikke være hul i kassen. Og godt nok startede jeg med at rose Lars Løkke Rasmussen for at være en god skuespiller. Men han er altså ikke så god, at han kan bilde os ind, at det der med de der skattelettelser, det skulle være ansvarlig økonomisk politik. For mig er ansvar det modsatte. Ansvar, det er at trække skattelettelserne til de rigeste tilbage. Ansvar, det er at smække kassen i for privathospitalerne. Ansvar, det er at tvinge de multinationale selskaber til at betale skat. Og hvis vi gør det, så kan vi lukke hullet i kassen, uden hverken nedskæringer på dagpenge, på efterløn, på velfærd eller højere arbejdstid. Det er ansvar. Men det er jo arbejdernes internationale kampdag. Og ansvar, det er også at kigge ud over Danmarks grænser. Ansvar, det er at hjælpe folk i nød. Jeg var rigtig godt tilfreds den dag, Birthe Rønn, hun gik af som minister. Men ham der, som har efterfulgt hende, han er desværre mindst lige så ubehagelig. Italien står lige nu med 25.000 flygtninge. Mange af dem er kommet fra Libyen. Og hvad var Søren Pinds svar? Søren Pind sagde, Danmark kan tage imod 10 personer. De står med 25.000 i Italien, og så siger Søren Pind, vi kan tage imod 10. Når man starter en krig, så må man være parat til at tage imod de mennesker, der tvinges på flugt. Det er at tage ansvar. Hvis fællesskab og frihed og ansvar, det skal blive til virkelighed, så kræver det, at vi får et nyt politisk flertal i Danmark. Men det kræver også, at det flertal rent faktisk tør føre ny politik. I Enhedslisten, der peger vi på en socialdemokratisk ledet regering, og jeg glæder mig, det gør jeg, til den dag Helle Thorning bliver statsminister. Men vi har sagt fuldstændig entydigt til både Socialdemokraterne og til SF, at i Enhedslisten, der vil vi knokle hver eneste dag for, at det nye røde flertal rent faktisk også fører rød politik. Og hvis Helle Thorning på noget tidspunkt skulle gå hen og glemme, at Socialdemokraternes farve er rød, ligesom fanerne på 1. maj, så skal vi nok huske hende på det. Lige nu går vi alle sammen rundt og venter på, at Lars Løkke han udskriver det her valg. Og jeg har sagt det før, det er blevet sagt mange gange før, men jeg siger det gerne igen. Det er et fuldstændig afgørende valg, vi står overfor. Hvis de borgerlige vinder, så får vi ikke bare 4 år med den cocktail, vi kender alt for godt, nemlig Lars Løkke, tilsat Pia Kjærsgaards fremmedfjendskhed. Nej, hvis de borgerlige vinder, så bliver den cocktail krydret
med Liberal Alliances superliberalisme, og det må ikke ske. Venstrefløjen bliver hverken sponsoreret af tobaksindustrien, eller Mærsk, eller de store banker. Og derfor er det helt nødvendigt, at alle jer, der vil en ny politik i Danmark, hjælper til. Det er få procenter, der kommer til at afgøre Danmarks fremtid. Vi skal alle sammen ud og fortælle vores venner og vores familie, helst også nogle af dem, vi ikke kender, at det ikke er nødvendigt at skære ned på fællesskabet. At det ikke er nødvendigt at skære ned på friheden. At det ikke er nødvendigt at skære ned på vores ansvar for hinanden. At det er et politisk valg, hvordan vi lukker hullet i statskassen. Valgkamp, det er ikke bare sådan noget. Valgkamp, det er ikke bare sådan noget, som politikere fører ind i fjernsynet. Valgkampen skal føres hver dag, på hver uddannelsesinstitution, på hver arbejdsplads. Og hvis I alle sammen er med, så er jeg sikker på, at vi kan sørge for at få ekspederet de borgerlige ud af regeringskontorerne. Og jeg håber, I er klar. For det er mere end på tide, at vi sammen sikrer, at fællesskab og frihed og ansvar, det er ikke bare sådan nogle tomme ord, der kommer ud af Lars Løkkes mund, fordi hans spindoktor har sagt, det lyder godt. Hvis I er klar, så kan vi sammen sørge for, at næste 1. maj bliver en 1. maj med rødt flertal i Danmark. Så kan vi sammen sørge for, at fællesskab og frihed og ansvar kommer til at gælde for alle mennesker i Danmark. Rigtig god 1. maj.